Hej alle sammen og velkommen til vores første Minecraft video. Som sagt, det er vores første Minecraft video, og vi vil starte med at vise nogle tests herinde. Og som I kan se, så den her server, den hedder Snapcraft. Vi skal nok lægge et link ned i bunden af beskrivelsen, så at I selv kan gå ind på den. Ja, men som sagt, vi skulle lave nogle tests, og så skal I se et hus, jeg har bygget. Og det starter vi lige med. Så George, vil du lige gå ind i kreativ derinde? Den her? Ja. Ja, den her? Ja. Okay. Hvad sker der? Og er du sikker på, den duer? Ja, du logger garanteret ud lige om lidt. Så er vi her igen. Ja, så er vi tilbage. Vi beklager lige en kort lille pause. Ja, men nu vil vi så, det her det er så Georges. Jeg ved ikke lige helt, hvad han har bygget her. Han er nok ikke med at bygge noget redstone med noget hegn og sådan noget. Nå, men nu vil vi tilbage hen til mig. Velkommen til. Det her det er så mit. Nå, skal vi starte med at, jeg vil starte med at se huset. Der er, man kan gå ind i sådan en kreativ en, der har efterlignet det, der hedder Price House lidt. Jeg kalder bare det her for Frank's House. Vi kan starte med at gå ind i døren. Ja. Her er mit køkken, der er mit køleskab. Og så har jeg fundet på at lave sådan nogle lamper her. Her er der mit tv-rum. Her er der skulle rigtig være nogle, der hedder billeder, men de forsvinder i løbet. Jeg ved ikke lige hvorfor. Ja, så her er der ingenting, der er bare trap. Og så her. Herinde der er min seng. Ja. Og test og penge kan I finde ind på minecraftplanet.com. Og her er mit badeværelse. Og sådan lidt. Så lige herinde, der er min... Ja, der er nogle stole og sådan lidt. Hvorfor kører du ikke også med den sidste pæk? Og så min mega awesome balkon her. Som du ikke kan komme ud på. Hvis jeg ikke kan komme ud af den. Nå, så går vi den anden vej. Skal vi se om vi kan komme ud her. Vi tager lige en hurtig kort pause. Ja, så er vi her igen. Så tror jeg vi kan komme ud af døren. Ja, det kunne vi. Det er som en altan. Så har I set huset. Så skal vi videre til de her tests. Og jeg flytter lige mit skin. Det er fordi jeg lige er gået i dvalemode. Jeg prøver fælderne, Sådan der. Okay, så vil min assistent her lige teste selve fælderne. Så går jeg ind. Det er den første fælde. Jeg er nede igen. Man kan ikke komme ind i fælden. Det kan. Så er han derinde. Nu kommer jeg ud. Så George, du smadrer bare lige den nederste platform. Du behøver ikke smadre døren, vel? Næste fælde. Ja, jeg kommer nemlig lidt. Nej, nu kommer du. Skid nu på den der. Den næste fælde, ja, det er, der kommer man så ind, så skubber der den der trykplade op. Der kan man heller ikke komme ud igen, fordi jeg kan ikke smadre på det. Man kan ikke smadre på min grund. Så den tredje og den sidste fælde, der skal man gå ind i den der ting, så skal man trykke. Så falder man ned. Og på den måde jeg har lavet den, det er fordi I kan se som ser her, så er der noget redstone der aktiverer en TNT blok. TNT de kan ikke springe herinde. Og så falder man som sagt herned. Ja, så kan man ikke komme op igen, medmindre man er admin i den her, ligesom mig. Så det var så lige det. Så vi kan godt lige nå at se en ting til. Vi kan lige nå at se mit sidste hus her. Det var det jeg startede med at bygge. Ja, derude er min græskarmark. Og så noget andet også. Så har min anden etage. Der er ikke rigtig noget. Og tredje etagen der er heller ikke noget. Ja, det var sådan bare lige det.
Så tager vi til selve Snapcraft i kreativen. Så skal vi hen og se på det kæmpe store æg, og så skal vi gå hen og se det Price House, jeg har efterlignet. Det er fordi mit der er lidt større. Så hvis I en dag kommer forbi, så bare flyv op. Det lægger en lille smule. Der er det store æg. Eller kugle, eller hvad det er. Så kan man gå ind her. Der er ikke lige rigtig noget herinde. Jeg synes, det er bare rigtig flot lavet. Der er mange farver og sådan noget. Så kan man jo alt muligt. Man kan komme ned her og sådan noget. Rigtig mange etager. Og så er der en stor etage her, hvor man lige skal flyve helt op i luften. Undskyld, at grafikken den er lidt dårlig med det, fordi at computeren den er ikke helt beregnet til at game på. Så skal vi op og se Price House. Nu flyver man bare lige herop. Og vi fortsætter op i luften. Så er der en kæmpe stor jordplatform heroppe. Der er Price House. Så går vi bare lige her og kigger. Eller, det hedder så ikke Price House, det hedder Lance House. Så er det forkert. Altså det er nogenlunde det samme, der er også sådan tv-rum, der er lidt efterlignet, og ja, køkken, som I kan se. Så bathroom heroppe. Så her er der også en lille fed detalje, jeg tror jeg skal hjem og lave. Det er hvor man kan låse døren, så kan der ikke komme andre ind. Og det er sådan en seng, som også er lidt federe end min. Og så er der også en altan, som ikke er så stor igen. Og men det her, den her... Goddag, mit navn er Simon. Hold nu kæft. Den her, ja, så, altså selve serveren ikke går sådan bare ud på, altså byggeskulpturer og sådan noget. Her er jo for eksempel, byggematerialer og sådan noget. Der er nogen, der har bygget en chest og noget armor og sådan noget. Må jeg ikke lige se? Så det var sådan set bare lige det, vi skulle. Og ja, I kan selvfølgelig, vi kommer til at lægge flere videoer ind i det lange løb her. Men I kan huske at abonnere eller subscribe, og så like videoerne og sådan noget, hvis I har lyst til det. Og så følg med, hvad der sker fremover i vores videoer. Det var så bare lige det, vi vil sige. Nå, farvel herfra.